Nu vil jeg indlede mit forsøg med at have tordenskjold opad, og min søn han hjælper mig, han står herude til højre her og noterer forsøgene. Tordenskjold kommer til at ligge opad. Jeg vil forsøge at slå med nogenlunde samme kraft. Det bliver fuldstændig umuligt, men det vil jeg så selvfølgelig forsøge. Og vi laver 50 af dem her. Vi filmer ikke 50. Bagside. Bagside. Forside. Bagside. Forside. Bagside. Forside. Bagside. Forside. Bagside. Bagside. Forside. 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 Bagside. Bagside. Nej, forside. Ja, forside.